Ja, det ved jeg, og jeg håber, I har haft en rigtig, rigtig god pause. Her i pausen har vi fået besøg på scenen af en 53-årig mand. I skal føle jer hensat til en akutmodtagelse i Danmark. Og her på scenen, der har vi fået besøg af en herre, og han hedder Peter. Han er 53 år gammel. Han er blevet indbragt til akutmodtagelsen med ambulance, med pludselig opstået brystsmerter og åndenød. Vores to dygtige medicinstuderende lægevikarer har taget imod patienten. De er rigtig, rigtig gode. De er rigtig, rigtig dygtige. Dygtigere end vi var, da vi var studerende, helt sikkert. Men de får måske brug for noget hjælp. Og hjælpen har vi siddende her. Og vi har hjælpen siddende her. Så skal vi se her, hvor langt er I kommet herover? Jamen altså, vi har Peter, som er kommet ind med brystsmerter og åndenød. Og jeg kan se her, at han er kendt med faktor 5 Leiden. Ja. Lad os prøve at lave sådan en ABCD gennemgang, og så ser vi, hvordan det står til. Ja. A er frit. Jeg har lige talt med ham. Han svarer mig relevant, og jeg hører ingen strider. Nej. Vil du ikke sætte en satmåler på ham, så tæller jeg lige en respirationsfrekvens, så kommer vi B igennem. Så sætter vi lige saturationsmåler på her. Så. Ja, jeg får altså en påskyndet respirationsfrekvens på 24. Ja. Og jeg kan se, at han satte omkring de 89-90 uden ild, så jeg tænker, at jeg sætter lige en maske med reservoir på med 15 liter i minuttet, ikke? Det synes jeg lyder som en rigtig god idé. Ja. Jeg tænker, når du har sat den på, så er det jo en respiratorisk dårlig patient, vi har, så vil du ikke tage en A-gas på ham også? Jo, det så kan så går jeg tro. Lige ud og ringer efter et akut røntgen af thorax på stuen. Det gør jeg. Fint. Anders, han stryger ud. SP fungerer upåklageligt. Radiograferne er hurtige. Vi har allerede vores røntgenbillede taget. Jeg lytter lige på ham også. Egentlig ganske upåvirket vesikulær respiration bilateralt. Og røntgenbilledet op, Anders, jeg ved ikke, hvad du siger til det. Okay, så normalt stetoskopi og et røntgenbillede, der ser normalt ud. Ja, og jeg har taget en A-gas nu og sendt den afsted. Men jeg har faktisk lige talt med patienten, som siger, at nu får han endnu sværere ved at trække vejret. Og han bliver sådan lidt følelsesløs ud i armene og føler sig tung i armene. Og så har han også fået brystsmerter midt i brystet, som sådan trækker ud mod skulder eller om mod skulderbladene. Okay, jeg tænker, vi skynder os videre med C og får taget et EKG med det samme. Ja, det er en god idé. Vil du ikke måle hans blodtryk? Jo. Så mærker jeg også lige efter hans puls. Pulsen er påskyndet. Jeg mærker også hans kapillærrespons. Kapillærresponset er noget forlænget. Blodtrykket, som I får taget, er egentlig ganske normalt. 100, hvad står der? Nej, det er værd at måle. Det kommer lige om lidt. Det kommer nu, ja. Ja, vi ser lige, hvad det tryk, det siger. Hvad står der? 167? 167 over 93. Det er lige på den høje side. Ja. Nå, venner. Okay. Jeg ved altså ikke helt med den her patient, men jeg kunne godt mistænke, at det enten er noget AKS, eller måske en lungeemboli, vi er ude i her. Hvad tænker du, Mathilde? Jamen, jeg tænker lidt, om det måske også kunne være en aortadissektion. Hmm. Så, okay. Jeg må ringe efter en kardiolog også. Oha. Nu er de i store problemer, vores to unge venner heroppe. Nu skal vi have brug for noget hjælp herudefra. Der er blevet rejst to diagnoser. Faktisk tre, men to, som er rigtig alvorlige. Lungeemboli og aortadissektion. Håndsoprækning. Hvem tror på, at det er en aortadissektion? Åh, det var ikke mange. Åh, der kommer lidt der. Hvem tror på, at det er en lungeemboli, det her? Det var ganske mange flere, der troede, det var en lungeemboli. Okay, jamen så skal vi jo have brug for en kardiolog. Jesper, er det her en lungeemboli?